Jamen, vi har valgt at sælge vores ekstrakt på bag in box, fordi produktet skal kunne holde sig. Og det er jo et upasteuriseret produkt, så det vil sige, at det er et levende produkt. Og det, det der egentlig er vigtigt for det, det er, at det ikke ilter. Så mælkesyrebakterierne konserverer produktet og holder det frisk. Men hvis det ilter, så kan det gå til. Så derfor er bag in box den afgørende måde at sælge det på, fordi at hver gang man tapper, så kommer der ikke noget luft ind i kartonen. Den behøver ikke stå på kø. Den smager bare mindre stærkt, når den er kølig. Så man kan sagtens stå den udenfor, hvis det er. Så kan man jo lægge den ned, når man ikke bruger den, og så rejse den op, når man skal bruge den. Kan man selvfølgelig enten købe en 1 liter så tage med, eller også så, så kan man bare tage posen med og putte den, som måske ikke er helt fuld, så putte den i først en frysepose og lukke, og en frysepose mere for ligesom at helgardere sig, og så putte den i kufferten og tage den med. Er det mulighed for, at man kan tappe det over på en lille flaske? Det kan man godt. Man skal bare være vidst om, at når man først putter det over en flaske, og man begynder at bruge af den, så begynder den jo at ilte. Og så kan den godt danne lidt et lag på toppen, eller sådan noget. Og det er ikke noget, der sådan set er farligt, men det skal helst være små flasker, og faktisk er det bedst i en plastikflaske, hvor man ligesom kan klemme luften ud af, når man lukker proppen på igen.